Nu kan man sige, at du har, både Jonas og jeg har været med mange gange, så det vil være lige at sige, hvis vi ikke var for at vinde. Men det er lige så meget kammeratskab, lige så meget for at være her og lære, men det er jo fantastisk at kan gøre det, vi har gjort. Jeg har i min første opgave, mit brudarbejde, der har jeg tænkt, at jeg skal være rebelsk. Det er mit udtryk der. Som en anden opgave, hvor jeg har lavet min blomst, hvor jeg har været mere etisk korrekt og sirligt arbejde, for at kunne vise, at man kan begge dele. Og jeg har valgt at lave en stor fugl. Fugl Fønix forvandling. Det er sådan set det, jeg havde valgt at arbejde ud fra. Udfordret sig selv. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg gider at sætte bær på noget igen. To timer med det, man der skal arbejdes hurtigt, men, ja. Men også skide sjovt. Spændende projekt, spændende også med en spændende opgave, synes jeg, som ligesom også gør, at man skal tænke lidt anderledes. Mm. Kan man sige, det plejer altid, når det er med brudarbejde at være til en eller anden fin kjole eller et eller andet med kvinder at gøre, der synes jeg også, det er fantastisk lige at prøve en anden vinkel på et brudarbejde. Fuldstændig, at få lov til at lave noget, der er så meget anderledes end det, vi er vant til at gøre til hverdag. Altså, det er jo... Ja, det er rigtig fedt. Mm. Så det er sådan set det. Opgave 2 skulle vi jo skabe vores blomst. Mm. Der er vi. Bare hygget og sove også med en masse croissantbum. Det har sgu også været sjovt. Ja, hvis man kigger på vores arbejde, jamen, hvor mange stilker har du i din? 450. Ja, jeg har 410, så det har gået stærkt med at få sat stilke i. Der havde vi også tidspres, ikke? Jo, ja. En smule. Ja, men det gik, og det er skide sjovt. Vi kan gå og være højrøde de næste to år, og så kan vi, jamen hvad kan man bruge, profilere os selv. Man får jo mange chancer nu igen. Man bliver lagt mærke til i branchen, og især dig nu, kan man sige, internationalt. Også nu åbner der sig jo lige pludselig en hel verden. Også af ting, og nogen, der synes, det er interessant, og hvem er det, og det piger. Lige så snart man kommer på tribunen, jamen så inden for branchen, der piger det, hvem man er og hvad man gør. Og som siger, den der udfordring i at kunne både lære sig selv bedre at kende, man stiller op i konkurrence, man lærer jo sig selv, hvornår er man presset, og hvad kan man yde, når man er presset. Og så kan man sige, jeg tror ikke, at rent fagligt, så er det jo en kæmpe gave. Altså man kommer ud sammen med de bedste i landet, og man ser, hvad gør de, og hvad rører sig, og hvad, jamen, man bruger det også i hverdagen. Det er selvfølgelig ikke en buket til fru Jensen, man binder mange af i løbet af en dag, men det er jo stadigvæk med til at udvikle hverdagen.